Jeg kommer lige ind fra en mellemledersamtale med en kvindelig mellemleder, og i dagens anledning, så kan vi bare lige kalde hende Lene. Lene, hun har været frustreret længe, og hun er frustreret mest over sin chef. Og faktisk så udspringer det noget helt andet, for det udspringer i de møder, hun har med sine mellemlederkollegaer. Den her mellemledergruppe, de fungerer ikke særlig godt sammen. De er uenige om de fleste ting. De har svært ved at finde sådan et fælles formål. De har svært ved at se ud over deres egne personlige interesser. Og det betyder, at når de sidder til møderne, så bliver det svært for dem at sige, ja, lad os køre med den der idé, eller ja, lad os gøre det der, hvis ikke det er noget, der gavner dem selv rigtig godt lige nu og her. Det er selvfølgelig sindssygt frustrerende for Lene, og derfor så har hun nogle gange inviteret sin chef med til de her møder, fordi hun så har tænkt, jamen når chefen kommer med, så er det min chefs ansvar ligesom at skære igennem og sige, jamen det er den her retning, vi skal gå i. Desværre har Lenes chef ikke helt levet op til Lenes forventninger. Lene mener, at chefen ikke tager ansvar, og at chefen bare lader de her mellemledere gå i den retning, som de har lyst til, selvom at det ikke er gavnligt for hverken dem selv eller for virksomheden overordnet set overhovedet. Og det er hun enormt frustreret over, og hun ved ikke helt, hvad hun skal gøre ved det. Så det vi snakkede om i dag, det var, hvordan kunne hun sørge for at komme i en anden situation i forhold til de her møder. Hvordan kunne hun sørge for, at hendes chef enten steppede op, eller at der skete et eller andet. Og noget af det, jeg sagde til hende, det var, at hun kan ikke forvente, at chefen stepper op. Hun kan godt tale med chefen om, at hun har et ønske om, at chefen gør et eller andet. Men når at hendes chef endnu ikke har gjort det, så er der helt sikkert en årsag til det. Der kan være flere årsager til det. Det kan være, at chefen er konfliktsky og ikke rigtig har lyst til at gå ind i nogle konflikter. Det kan også være, at chefen er simpelthen hængt op med arbejde og er meget presset og derfor ikke rigtig har overskud til at gå ind i de her ting. Vi kan godt alle sammen blive enige om, at det faktisk er chefens ansvar for den her mellemledergruppe til at fungere, når de ikke selv kan. Men en ting er, hvad vi kan blive enige om, noget andet er, hvad der foregår derude i virkeligheden. Og lige nu er Lenes situation, at chefen ikke gør det, som vi med rette kunne forvente af ham. Så hvor efterlader det så Lene henne? Jamen hun kan tage en snak med chefen. Men som nævnt før, hvis ikke han gør det allerede nu, så er der nok en årsag til det. Og hvis hun kommer ind og tværer det rundt i hovedet af ham, så er det ikke sikkert, at det bliver bedre. Det er ikke sikkert, at han bliver får mere lyst til at gøre det, hun forventer. Så det hun kan gøre i stedet for, det er, at hun kan på de her møder tænke, jamen så må det være mig, der er den. Så hver gang hun sidder og tænker, er der en voksen til stede, så må hun selv beslutte sig for, at hun er den voksne. Så det er med at skille tingene ad på mødet. Når der er en mellemlederkollega, der siger, det kan vi ikke fordi, eller det er meget bedre, at vi gør sådan og sådan, så kan Lene se det som sin opgave og skære tingene ud i sådan ting, man kan kigge på og sige, jamen hvad er årsagen til det, eller hvordan vil det her være godt for virksomheden, eller hvordan kan det være, at det her det er det vigtigste lige nu, eller hvilken effekt har det på? Altså det med at få stillet nogle spørgsmål, som gør, at de andre mellemledere, de lige får øjnene op for, at det kan være, at den proces, de er i gang med lige nu, den er ikke særlig hensigtsmæssig for virksomheden, men måske er de i gang med at mele deres egen kage. Det er klart, at Lene hun ikke skal sige, at nu får folk i gang med at melde deres egen kage, men hun kan godt hjælpe processen på vej, eller erkendelsen på vej, ved at få stillet nogle gode spørgsmål og bede dem om, sådan helt nøgternt, helt uden følelser, om at lige forklare igen, hvordan er det, de mener, at det her det er en rigtig god idé. Så mit forslag og min anbefaling til Lene var altså, at hun skulle sørge for at være den voksne og tage ansvaret på de her møder, og det vil også være min anbefaling til dig. For at man kan gøre det, så er det selvfølgelig rigtigt, at Lene hun piller sine egne følelser ud af ligningen og ser det som sin opgave at få skabt et overordnet godt resultat, uanset hvem det her resultat falder bedst ud for. Men husk, at det er i virksomhedens interesse, vi altid taler. Så hvis der er nogen, der skal være den voksne, så kan det jo lige så godt være dig.